Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi simpelthen uden webcam, fordi det er så ufattelig varmt, så jeg kan godt lide at sidde med tøj på. Eller, det lyder forkert. Med en trøje på i hvert fald, og det der webcam-lys, det orker jeg heller ikke. Så vi spiller, ja, uden webcam. Og vi spiller biler only. Og det er simpelthen sådan, at vi må kun være i biler, og så skal vi bare nakke folk. Og det gik semi. Det gik faktisk okay. Altså, bedre end forventet. Men det var også lidt svært, fordi folk byggede meget, og hvis folk byggede op, så var det svært at få dem ned. Vi startede med at sige kun biler, så endte vi med at sige sådan, at man godt måtte bruge våben i bilen, hvis, altså fordi folk hoppede nogle gange i ens bil. Og det resulterede så i, at de bare kunne stå og skyde på en, men man kunne skyde tilbage. Så hvis man begge to var i en bil, både sig selv og en modstander, så må man godt skyde. Men man må ikke gå ud af bilen og skyde ind i bilen, hvis det giver mening. Ja, jeg tror det hele giver nogen mening alligevel, ja, når videoen kommer i gang. Så lad os bare komme i gang. Hvis I lide den her video selvfølgelig, må I gerne smide en like og abonnere på kanalen. Og så må jeg også følge min Instagram, der poster sådan en gang imellem. Jeg har gjort meget her i sommerferien. Det er lige et par dage, siden jeg gjorde det sidst. Men ja, nu snakker jeg ikke mere. Lad os bare komme i gang. Og matcher vi sgu næsten også lidt. Ja. Du bliver noget sort og noget hvidt. Ja, hvis I skulle have lige været lidt... Ja. Meget kønne, vi har begge to lidt grønt. Ja, det er rigtigt. Men må man godt skyde fra biler? Altså sætte over på førersædet? Jeg tænker, vi starter uden. Okay. Hvor der vi bare kører kun med biler, utility, healing og builds, ikke? Harpuner? Utility betyder det, at vi må bruge bomber. Nej, ikke harpuner. Ikke harpuner, okay. Nej, han er en moonwalker. Op ad den rampe, han er her. Han hvad laver ham her? Han er ramt 100. Holy shit, hvad laver ham her? Er det en AI? Nej, han er inde i huset. Det går, det er den her. Simpelthen løgn. Han er op. Han er op igen. Der er to op på tæret her på siden af. Han er nok på at bombe os af. To til gode. Jeg har nok til at komme som tank her. Nej! Go! Jeg ramte ham der 100. Flare guns er simpelthen, de er simpelthen forfærdelige spilmod med mand i bil. Hjul, så tager de skade. Jeg var sniped! Nej, jeg sidder der to der. Der er en lige foran mig. Jeg var sniped. Han hænder først. Han gemmer sig bag bilen. That works. Skide godt, skide godt, skide godt. Der er en oppe på taget stadigvæk. Jeg tager lige stokken. Ah, fuck, han er skjold. Det er ikke fedt. Jeg har brug for en ny bil. Der er en inde i midten. Ja. Jeg har sådan en 20 skjold. Vi skal lige ud lidt. Sådan, Isko. Han er jo bedst i det her. Hvordan rammer det der ikke? Han bygger bare op. Bliv på ham. Jeg har ham nede. Han er nede. Han kigger meget lige ud. Der er noget, han ikke har hoppet ind i min bil. Han er inde i min bil. Han sidder bagved. Skal du komme ud? Skal en anden bil til at tage ham, hvis han går ud? Det går de så ikke i stykker af. Hvad jeg helvede det? Jeg kommer her, jeg kommer. Så er det der. Wait. Spring nu, mate. Kan han komme ud derfra? Så er der no way, han er ude der. Jeg fik ham. Du fik mig? Nej, what? Du fik mig? Han er også død. Ja, det... Hvor er det ud i jorden? Jamen, vi kunne ikke skyde ham, men nu så går et eller andet nyt, sko. Er det? Nå, okay, så laver vi bare det samme træ igen. Men jeg har en bio. Han skyder os! Han prøver. Her, kom her. Jeg kommer. Hold oven på den her. Han er ude. Jeg har ham. Fuck. Han har givet 80. Sådan. Very nice. Noget caddy. Der er nogen i en helikopter. Ramte mig ikke. Lad da være med at køre ind i mig, så jeg kan hjælpe mig engang. Rammer jeg. Høj, what? Okay. Hej. Ja, det er lige den forkerte vej. Jeg blev kørt ind i tre gange. Det var ikke meningen. Okay. Det virker. En, der ligger nok dernede. Oh my god. Yeetet, mate. Fuck. Jeg lå. Der er vold mange biler, han vil. Der er airdrop. Nej, der er folk omkring airdrop. Fuck, der kommer en bil med at køre ind. Og de skyder imens. Det må man ikke. Det er snyd. Nogle der rebooter. Det er et pimse. Det er godt. Og så går han op på taget. Ramt 70. Han er low. Han er knocked. Ind i Amisco. Han er knocked. Nå, det er kun. Ja, hej. Vi skal ud på den også. Ja, jeg skal lade ham først der med. Lige der. Du er sagt. Ja, jeg ser ham. Jeg kan ikke slide hurtigt. Kan du bare spray? Åh, fuck, jeg bliver bare spray. Lad nu være. Hold på. Du får ham der. Ja, det gør vi den der. Ja, det ramte mig mere end ham. Men bare ind. Han keder sig virkelig med. Er de på samme hold, dem der? Det tror jeg. Ja, det var det. Det var de sgu. De ville fandme gerne vinde, de to der. Hold da. Han er low. Han er low. Jeg tror, det er en AI. Ja, han nok. Ja, han ramte godt alligevel. Han er inde i min, ja. Åh. Ej, så
Jeg ramte dig overhovedet ikke på min skærm, men hit for os på bil, det er lort. Ja. Skal du ikke lige være, nu kan forbi mig? Jeg kører meget langt. Åh, oh, shit! Okay, det tror jeg ikke forhold til. Jeg var bare skruet ned på mit spil, fordi det er nemt, man kan. Skal vi mod Sweaty, så eller? Ja. Det er også meget hyggeligt at råbe, ikke? Det er rigtigt, det er rigtigt dejligt, faktisk. Det er lige mig. Det er bare tilbage, jo. Ja, det er det. Åh, nej, nu har jeg den hele noget lavere. Ja, Bimse! Kom til! Bimse! Kom til her! Kom til! Jeg er virkelig værd at snakke om det. Vi stikker lige af. Prøv at skyde mig af. Han rammer mig! Ah, fuck! Der er en bøf, der kører den her. Nej, han er ramt her! Han satte ind i min bil! Jeg er inde i Hamas bil nu. Er du lige lidt for? Vi har været lige på det her, ikke? Den er meget god. Den er meget god, ja. Jeg kan faktisk falde os op igen. Okay. Han er nok! Oh my god, get sniped, mate! Jeg dør. Jeg er død. Løb, kan du bygge, kan du? Jamen, det er jeg har ikke mats. Den har du kunnet læse, ja. Der er det, jeg lige blev efterladt, og så... Det gjorde ondt. 3... 2... Bimse! Og så kom Bimse skuddet. Big clutch. De er bare... De er katty. I skulle... Er jeg disconnected? Nej. Oh, nej. Ej, okay, det var alle som der holdt stille. Okay. Ja. Jeg blev lidt forvirret. Alle holdt bare stille. Men... Ham det er egentlig. Kan du komme ind og styre den her sejren fastpass, så kan vi fyre op på ham der. Ham der er hernede. Ham med grappleren. Oh, han er her. Oh, det har han ikke. Du skal ind og sidde på. Grappling fast. Det er forstændigt. Ja, det er forstændigt. Ja, det er uheldigt. Fuck. Ja, det er... Åh, sæt der. Åh, fuck. Jeg kan ikke bygge. Æblet ham dagen. Hold for doktoren væk. Ja. Men holder det fjenderne væk også? Og glem mats. Så skal du få pickaxes. Sej. Hvis der er en, der hopper ind i ens bil, så må man godt have et våben og kan skyde ham. Men de skal være ind i ens bil. Du kan ikke skyde dem. Jo, det kan du godt. Hvis du sidder på forhånd, så skyder igennem forhånden, kan du så ramme. Så kan du godt ramme her. Skifter sæder og sådan ting. Ja, for det er ret svært. Ja. Så er der en mulighed for, hvis de hopper ind, at man ikke skal til at springe en bil i luften, for det er træls, hvis det er en til sidst, for eksempel, og man nu skal springe en bil i luften for at få ham ned. Okay, jeg er enig. Det kan vi godt lave som regel. Men man skal... Skyde dem, hvis de står ind i ens egen bil. Ja. Great. Og Transformer-manden der har været ved druknet i vandet, han kom op på landet. Han skød vest fra mig. Ja, og så det. Jeg har Bimseskort. En flot parkering af en helikopter, det der. Årh, der er en XP-coin, Isco, det er lige dig. Ej, Isco! Ej, så tager du lige 7 skold fra mig. Efter, der var toxic driften i fodboldbanen. Holy shit, mand. Han hopper ind i en anden bil. Jeg hopper ind i hans bil. Kyrum. Ej, han har hoppet ud. Er nok. Nice. Han er locked. Nok. De her kål her. Ja, de giver ingen mening, de kål der, er vi enige? Jeg er blevet til, at de er en ny. Den er flot. Jamen han... Ja. Han sidder oppe. Ej, ja. Det er... Ej, det er det, vi kalder dårlig timing. Du smadrer mig lige heroppe hjemme. Ja, kom her. Der er en ind i midten. Åh. Ej, der er noget værre med det lige. Der er en i midten. Han er knocked. Oh my god, jeg dør. Der er en low her. Han er 1 HP. Han er død. Åh. Død. Så er der nogen over på det røde. En heroppe. Ja, nice. Han skal bare pick af ham. Jeg pick af ham. Nå, der er en mere. De er væk to low, så. Pick af ham. Og den anden også. Han er cracked. Han er et meget low. Lukket ham. Sådan. Han er skyld 48 den ene. Sådan. Det er I nok begge to. Det er den nu. Er det sådan noget sexy girl cowboy, så skal jeg lige... Dans på mig. Jamen, jeg skal lige have den der ud i hånden der. Og så... den er god, den her. Bare forestil mig en hvid trøje, jeg står og vasker din bil.
Ja, det er det altså. Det ryger lidt der. Han har det her, Masko. Han er ramt. Oh my god. Han er ramt igen. Han er low. Der er også en bag, jeg spotte før. Han chokes her. Det skal han ikke. Der stod der, der kommer et hold bag. Hvordan han ikke død ham her? Åh, det er han der. Jeg tror måske, der pick-up til ham. Holy shit, jeg er fast i værnet. Han er ikke færdig. Njom. Han kommer ud af hoveddøren nu, eller hvad? Nej, det gør han ikke. Fuck. Der er også en bag dig. Ja. Oh, fuck. Ej, du står i vejen. Ja, men jeg var skruet løs. Oh, han har... Oh, shit, jeg fløj. Ja, de smed... Åh, oh, shit, man. What? Han er ude på vejen om det her. Ja, jeg er... 105. Jeg er... Til dommerskinnet. Jeg er rullet. Nok til en anden. Nice. Jeg skal have en ny bil. Okay, han er... Han er skørt. Ja. Masser af liv her. Kæmpe klart kønne. Åh, oh, fuck. Okay. Ja. Der er bykælds lige der. Det er en nok. Sanker lige. Han er nok. Kommer nu. Også en minute 3, det er sådan noget. Der er nogen oppe, oppe også, men... Ja, det var væk skin, så. Ja, men det, det er... Too late. Jeg ved ikke, om de er nu i kælderen overhovedet. Det kan vi lige finde ud af her. Jeg er parallelparkeret lige her. Sådan der. Hop lige ind i skubbyggen, Rame. Femse, kan du lige smadre den her reol her? Tak! Jeg røg ned i kælderen. Nu spørger lige ud igen. Hvordan kører køn hurtigere end mig? Altså, hvad... Det er simpelthen the fastest truck alive, det her. Jamen altså, hvad helvede! 1-1. Ramp den 51. Ramp B52. Og min bil går fuck. Ikke match. What? Okay. Skal der sgu spilles bowling? Og strike. Tæt på. Eller hvad for en spær? Hvis du lige tager en tur med, så er det en spær. Skyder lige over. Han lander måske på blå. Pas på. Han lander på blå. Okay. Men jeg er da kunst at leve alligevel. Han kommer og går bare på blå. Ja. Yeah. What the fuck? Okay. Har du glasbær, skyld? Nej. Åh, oh, fuck, den brænder. Mads er liv. Mads. Fuck. Ej. Bilen den ryger nu. Fuck. Ej, han er da svid. Fjerdeplads. Ej, det er surt. Hvordan fanden var det en fjerde? Om på... Åh, oh, jeg ramte ham. Han er low. Ja, jeg fik ham. Get sniped. Og inden det hus over mig. Nej, jeg tror, vi skal blive noget. Nok en. Nice. Jeg ej, det er vildt. Er du? Han er oppe ud. Ja, nice. Okay, sækken her over bag væggen. Han er oppe ud igen. Han er igen. Over bag væggen, han er han er død. Han er oppe ud igen. Hvem så du kan... Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Væk. Væk. Hvad fanden er det, han laver? Jeg kører ind i midten. Jeg henter altså den våben til sådan noget muligt, jeg lykker skyld. Hvordan? Var det kun mig, der mistede? Han er død! Jeg har 2 HP. Ja, du røg lige processen. Nu er jeg nødt til. Vi stopper den. Jeg har en jeg har en upgrade station. Upgrade ja, det har jeg også. Ja, det har jeg også. Oh. Okay, jeg stopper den med en upgrade. Der kommer en taxi bagefter også. Ah, stop den! Jeg ramte den ikke. Den smadrede. Ja, det virkede. Det virkede ikke. De kørte bare direkte igennem den. Knocket den ene. Nice. Kom. Ja, der er ting, der springer i luften her. Ja, det er jo kaldet pænt fucked. Jeg er i gang med noget bjergbestigning her. Det er lidt hyggeligt. Jeg har bare ikke nogen der. Kom ned, ikke lige? Åh, fuck, han har skudt min bil. Står og bedre på sparken. Ja. Jamen, holy shit, der er 2 mand deroppe, der bare... Altså, det er sgu gamers. Holy, ja, yeah, okay. Ej, okay, hvad er der sådan en zone? Ja, altså? Det er ikke lige den bedste zone til biler, det her. Whee! Det er bare lort. Øj, der røg jeg ud. Hvorfor fanden gør det? Nej, min bil! Nej! Nej! Det var et dårligt crash pad, det der. Jeg nokkede en. Det står. Nå, min bil dør nu. Den kommer lige med nogle minis. Oh fuck. Det er svært at komme op. Ja, det er ikke lige den bedste zone. Åh! Oh.
Hvorfor er der en, der sidder hernede? Altså. Det er sgu Vivi. Ind i omkøb. Ej, så holder man. Hvad fanden er det for noget? Nej, det er simpelthen løgn, det der. Altså, hvad? Altså, alt der kan gå galt. Går galt. Ja. Hvad fanden er det her for noget ud af dengang? Den er sgu bare lige på. 6 damage. Ah, det er ikke det, du kan lige se. Nej. Og jeg har low fuel. Det er ikke det. Du kan altid prøve at kaste crashpad i en 8 damage. Han sidder sådan, der han slutter. Jamen, hvordan fanden... Crashpad er ud i zonen. Nej, ikke crashpad. Det var ikke lige. Okay. Nej! Det bliver... Oh, der kommer han op i os. Kønne... Kønne gaming. Han skyder din truck. Nej! Jo, det... Der er der sgu lige benzin til bålet. Det er jo ellen. Jamen, der var low fuel. Ja, det er rigtigt. Det er godt tidspunkt lige tanke på. Jamen, jeg skulle have bilen med jo, kan man sige. Ja, der er en dårlig dag om der nu. Det er også den værst tænkelige zone til det her. Altså... Jeg sidder der bare nu helt op på... Jeg vil gerne vil vinde. Oh my god. Det er det der problemet. I er vant til at køre biler i GTA på controller jo. Det er ingen løgn. I skulle være vant til sit ret. Det er også det. Ja. Og vant til at man ikke... Det der med, når man kigger et sted hen, så... Det er bøsse især. ...flyver bilen bare derhen. Man kan heller ikke bakke, fordi det fungerer heller ikke. Det er så træls det der med, at den kører den vej, man kigger. Ah, men altså, de keder sig. Jeg var godt, hvis du kører væk, når det bare blev derhen. Ja. Foran ned, ja. Ja. Ej, så... Nej, jeg rammer han væk. Ej, nej. Det er akavet. 12 damage. Han er bare i stakke. Han er fuldstændig glad med bimse. Ja, men det er det. Det er det, der spørger det. Han er inde i bilen. Har du et våben? Der ligger våben på maiden, hvis der er. Bare hop ud og tage et våben, hop ind igen. Skift sæde frem til at... Han kan ikke skyde noget så på bagsædet. Han skal ind og... Han stikker hovedet ud i vinduet! Nice! Og så er det el. Ja, vidste. Overlever du at komme ind igen, Saki? Ja, fem med det. Der kan jeg sgu godt tanke i venstre. Au. Der er vi umiddelbart lidt. Hvem så bruger ormen, så er det svært at ramme. Jeg skal prøve, jeg skal tage flip. Fuck, jeg er død. Prøver jeg ned af. Bag dig, Bimse. Han er ramt. Ja, det er skadet ikke nok. Der er en nede ved det der hus, der er sådan en banan eller sådan fuck. Noget. Fuck. De fighter i ja, det. Fuck. Altså low fuel, det, jeg har masser af juice. Det vil jeg meget gerne have. Der er kun 4 tilbage. Okay. Jeg kommer op her, Bimse. Nice. I smadrer bilen. Jeg finish. Godt. Han dør nu. Nej. Yep. Ej, de skyder for. Han har ikke noget skjold. Nope. Den væk med det. Nej, det er connected. De er overbooset. De er fighterbooset. Wait. Der skal vi bruge en ramp. Jeg ramper her. Okay. Jeg ramper her. Kom. Nice. Hello, fuel. Sådan der. Ind med os. Han røg. Ej, han nåede at redde sig selv. Han er oppe stadigvæk. Nåede at redde sig selv. Ej, jeg fik spidset den der. Fuck. Han er lige over mig. Det var også tæt på det der. Ej. Hvad fanden er det for en parkering, jeg er ude her? Ej, jeg har lovet ud også. Ja, det er heller ikke. Det er heller ikke lige parkering, du kan se der. Jeg har en tank. Au. Ja, ja, nice. Han er inde i vores bilen. Ja. Han hopper ud, han er ned. Nice. This is that one. Oh shit. Han sidder op på taget. Op på taget. Han er lige her. Gør det ved ham. Jeg kan. Han launchet. Fuck. Jeg kan bygge for dig, Bimses, der. Hvor er han? Hvor lander han? Vent, Bimses. Jeg tager grappleren, så kan jeg grapple for os. Han er på god ramp. Kan I bygge ham? Åh, fuck. Den sidste fuck. Væg. En mand, der. Ja, hallo. Ham, hej. Åh, fuck. Kan du grapple det? Sådan! Ja, da! Holy fuck, mate! Holy shit, mand. Jeg ramte ham. Hvordan? Med grappleren, jeg sender os tilbage igen på rampen. Oh my god. Okay, det er jo et gudvåben at have i biler. Oh, man kan sige, sidste gang du brugte grappleren i en bil, der fik du risiko dræbt på det. Men denne gang, der virkede det. Det er rigtigt. Ja. What the holy shit, boys. Huh. Hvor er det endelig? Ja, det må man sige. Det var ikke dumt.